bare køre forbi, mand. De kan jo ikke gøre noget. Nej, gå også til gas igen. Kom, vi filmer den. Jeg står og filmer. Nej, gå også til gas. Kom nu, bro. Kom nu. Vis dine boller. Kom nu. Det her er der ikke nogen boller af. Kør. De kalder sikkert på nemt, så jeg bare kører. Hvad betyder det her? Fucking pansersvin, mand. Vi har fanget. Nu Peter kommer en aften, der kører lige om lidt. Dum nu pansersvin. Den der kører også for hurtigt. Så er han væk. Vi ses. Pansersvin. Vi ses.